Halløjsa og velkommen i mit bagerværksted. I dag vil jeg her vise en ny opskrift fra min side af, som hedder roestykker. Og med den her dej er det faktisk meget vigtigt, at den bliver kørt noget skånsomt. Og det er netop på grund af, at dejen indeholder en tredjedel rugemel i forhold til den samlede melmængde. Så det hjælper ikke, at man bare sætter dejen over og kører den på fuld knald. Det duer ikke, så får du ikke nogen dej ud af det her. Men derfor skriver jeg også, at det er vigtigt, at man kører den 8 minutter ved langsom hastighed til at starte på. Og så til sidst, så øger man lige hastigheden, så dejen lige slipper lidt i siderne. Den kommer ikke til at slippe 100%, fordi det er en meget tung dej, når der er meget roemel i. Og der er jo som bekendt ikke noget videre gluten i roemel. Så derfor er det vigtigt, at man ikke pisker dejen for meget. Så bliver det aldrig godt. Jeg deler den i 9 stykker den her gang her, så de får en pæn volumen, fordi igen med roemelen, det giver ikke så meget volumen. Og jeg vender dem om, og jeg synes, at der får den ligesom en pænere side overflade efter afbagning. Sådan. Og så er de klar til at gå i ovnen. Og så er roestykkerne færdige. Ud af ovnen kom de. De er bagt i 10 minutter ved damp. Og i 10 minutter uden på over- og undervarme. Så jeg håber, I kan bruge opskriften herfra. Velbekomme og rigtig god bagelyst.